Onkel Anders. Onkel Anders. Onkel Anders. Mor. Fuck, din mor er luder. Så hold op, Anders. Fuck dig, fucking strysesvin. Det er stille trækker, dreng. Så hvad har vi her? 1 kilo hvide, Anders. Det er sgu ikke mit. Anders. Hvor i fanden er du? Jeg har fået et problem, Sina. Og jeg er i spillet. Anders. Skal jeg så bare sige op med ungerne? Sina, slap dog af. Jeg kan ikke den her mere. Og hvad med de penge, du skulle være, mutter? Anders. Hvor er stofferne? Hvor er mit junk? Jeg blev busted, fedmutter. De var set op. De var fucking set op. Så har vi et lille problem, min ven. Jeg skal jo have mine penge. Men heldigvis har jeg mine 3 venner her. Bjørnebrødrene, de har deres metode. Forstår du, min ven? Hvordan skal jeg kunne skaffe de penge? Du har en rig onkel, ikke? Men min onkel hader mig. Han låner mig aldrig. Du får ikke en øre for mig, Anders. Ved du hvorfor? Fordi du er mislukket, Anders. Du er en mislukket junkie. Og ved du hvorfor? Fordi du misbrugte mig. Ja, du har misbrugt mig, Joachim. Fuck! Fucking lort! Sina! Hvor er du her? Hey, Anders. Hvordan går det? Sina? Knæpper du min kæreste? Det er sygt, ikke? Knæpper du min fucking kæreste? Jeg er så heldig. Du er ikke så heldig nu, mand! Ikke en krone. Det er meget for. Jeg havde heks, ja. Hvad havde du? Anders? Er der krig, så du vil, så får du krig! Mit liv er krig! Hvem er jeg? Hvorfor får du ikke et arbejde, far? Jeg er ikke jeres far!